ikke forbi ham. Ja. Det var ikke mig. Hvem siger du, med han samme bedste? Jeg har været nede i fødsel, så kan du kugle. Åh, så du skal bare sidde og game? Ja, det er helt vildt lige lidt. Er I i total kamp nu, mand? Jeg tror jeg nok er helt... Oh! Dude! Brian, jeg har lige dunket en hel squat, mand! Har du? Ja, helt særlig, mand! Hvordan, bror? Åh, jeg gemmer lige det der.